Som du kan se, har jeg fået nogle nye smarte øreringe. Og hvis du synes, at det lige kunne være sagen til en fest eller til et eller andet andet, hvor de bare kunne være sagen, så vil jeg vise dig nu, hvordan du kan lave dem med dekupageteknik og helt enkle materialer. Så kom tættere på, og så går vi i gang med at lave nogle rigtig fede skaløreringe med dekupage.